Download as PDF. Så W211, det kan godt være, at jeg skal helt derned for at få råd til mig sidde så. Jeg kan godt lide de der svenske smadrekasser, de der pilsnerbiler, så jeg jo så gør ikke noget, den er gammel. Lad os lige åbne den op også. W211, skulle så nok nærmere læse. Nu er jeg for meget. Nu er jeg ved at blive forvirret nu. Jeg fik at rykke den hen. Det gjorde jeg på det 11 der. Jeg må lige gøre det langsommere. Nu driller mig nu, fordi jeg er ved at være træt. Og jeg trækker W211, W212, som jeg lige har læst, som jeg lige selv streger under den. 212 og så 213, jeg skal til at læse, og så Fiat Panda Twinner, som har sad så i klassen. Nej, det var bare lige for, at jeg skulle have det med. Den første generation er fra 1993 til 95. Den er altså for gammel, så fra 1995 til 2002, altså anden generation, det sidste. Man køber en fra 2001, så er det altså en anden generation. Så de der to skal jeg nok på springe fra 2002, altså 2003. Så er det den der tredje generation, og så fjerde generation er 2009. Og det er så den der er tredje generation, det er den her, fra ja, 2002-2009, den her. Nu, men altså, når man køber sådan en der, jamen, så hænger man altså også for motor. Får man altså en motor også på den tid, som er 20 år gammel. Så skal man til at skaffe reservedel til en motor, der er 20 år gammel, som er udgået produktion også. Så det er tænkt på at få fat i en af den der 4. generation på 2009, og måske den der faceliftet fra 2013, fordi så motoren er stadig i produktion. Så man så meget ved jeg så ikke, nu skal jeg lige finde, så meget ved jeg så ikke om Mercedes. Så lad os lige lukke Wikipedia ned igen. Og men det er så også en større, det er så en C270 til 650.000. Og det er sådan diesel kørt 13 km, sådan en koster altså, se, koster nærmest 1000 kroner om måneden. Det koster 1000 kroner om måneden, det er også derfor, det skal slet ikke købe sådan nogle der, fordi det koster jo hvide ure i øjnene, grøn ejerafgift, så. Så skal i hvert fald ikke have sådan en der. Fra 2002. Og det er jo så diesel, vi kiggede på. Men de kører altså ikke særlig langt på literen. Se, der er en fra 2008. Så den er så lige året før. Det er den sidste år før nye 4. generation. 2008. Så du se, de koster altså 10.000, koster 800-900 kroner om måneden, altså 10.000 om måneden. Nej, om året koster 800-900 kroner om måneden. Så det, men det gør det så, det kan ikke, men de er billige. Jeg ved ikke, om det er billigt, det er så 40.000.
Nej, det er det, jeg synes, jeg skulle springe og komme op til den der 2009 og frem. Fordi så bliver de der grønne årlige ejerafgifter falder så meget. Det kører kun 14, så diesel vil jo bare lige være den åben der. Koster 14,1. Så den er for 2007. Så den kører lige pludselig meget. Så det er også en gammel en for 2000, og nu kører den lige pludselig meget længere på literen. Det er sådan mærkeligt. Automatgear tip tonic. Så det er sådan mærkeligt, den står så til noget andet noget lige pludselig. Så det er så 50.000. Så og så... Se, den står, så koster det så 8.000 om året, det er så 700, lidt over, det er så lidt over 600 hver måned. Men det er så diesel alle sammen, vi kigger på. Så det er den... Og det er sådan en gammel... ja, det er så diesel alle sammen, det er sådan en nærmest artikel fra 1993, så kan du registrere... Når 30 år gammel kan man registrere den som veteranbil. Jamen, så er vi oppe i... så det er alle Mercedes, så er det diesel, så er vi oppe over 100.000 allerede nu. Så... Så lad os gå tilbage i benzin og tage diesel fra. Mercedes benzin. Og forhandler. Og pris. Jeg vil helst have i benzin. Se... Der er en fra 2010 gammel. Så der er en stationcar der. Fra 2001 og 2010. Og det er så benzin kører 10,2 km liter. Men det koster også hæftigt mange penge. Koster 7, det er lidt billigere benzin nemlig. Den koster 7.500. Kører 10,2-7.500. Det er så en gammel, sådan tredje generation fra 2000. Men det vil sige, der kommer jo nye, i 2002 kommer der en ny generation, ja. Så det er nettet faktisk en anden generation. Det er en anden generations. Den tredje generation kommer i 2002, så det er simpelthen en anden generation lige før, så det er måske ikke lige det allerbedste at købe. Så der er fra 2002, det kan være en tredje generation. Kører også 2,9. Så det koster også lidt lavere, 6.800, så 500, lidt over 500 måneder. Kører 223, kører i hvert fald mega hurtigt. Ej, jeg ved ikke, de der kører 200.000, jeg tror ikke, man kan regne med de der kilometertal så meget. Jeg har kørt meget mere, jeg tror, jeg har kørt meget mere end 200.000. Så... Nej, der er en af tidligere ejere, som har måske bare lige spolet 200.000 tilbage. Det er jo nok regnet, men har kørt meget mere. Tror jeg, har kørt nærmest en halv million. Eller fra 20 år gammel, og så skulle hun kun have kørt 10.000 km om året. Eller sådan noget. Det tror jeg altså ikke på. Det er 2002 til 2000, der er så 21 år. Så den skulle kun have kørt lidt over 10.000 km om året i de sidste 20 år. Det tror jeg altså ikke på. Så man skal også lige bruge sin hjerne selv. Så det der passer nok mere, 400.000 fra 2008. Jeg ved ikke, om jeg har valgt stationcar.
Det er så 1,8 liters motor. Ja, det er så 2008 lige. Det er jo så en tredje generation lige året før. 4. generation kommer, så det er jo så heller ikke lige det mest bedste køb måske. At lige købe en Mercedes i sidste årgang lige før en ny generation. Det er så en tredje generation lige året før 2009, hvor 4. generation kommer, så det er nok ikke gap. Så der er så en her. Men det kan godt være fra 2009. Men altså stationcaren kommer først i november. November 2009 kommer stationcaren i 4. generation. Så du vil så se, det er stadigvæk en tredje generation på 2009. Muligvis. Ja, du ser første gang registreret i juni, så der var ikke kommet. Den kom i november 2009, kom den fjerde generation stationcar, så det er altså en, lige 3 måneder før. Det er 5 måneder før tredje generation kommer. Og det er så også nogle helt andre motorer, så det er så... Men den er fra 2009, men det er så nok en tredje generation. Man kan også se, at Mercedes Expert, det kan man se på karosseriet og sådan noget. Så det vil, synes jeg, ikke være særligt godt køb, og lige købe en fra 2009, en af de sidste modeller. Før der er en hel generationsskift, synes jeg, man skulle hoppe op til 2010. Så der har vi også en 2009 her. Men det er dem, vi har kigget på her. Så der er slet ikke nogen Mercedes A og sådan noget. Så prøv at søge på, på Audi. Audi og så benzin. Eller Audi L. Så med last, og nu har jeg lavet meget video igen. Og der er de der Audi R4 sedan, kunne man få nærmest helt ned til 15.000. Det er de der, det kan man også. Som der er sådan en der. Audi R4 på 2002. Man kan få sådan en gammel, fin Audi her. Til 18.500, med Opel der er jo billigere. Så det, man kan også bare nu komme til, jamen det er forkert. Det er nu, så lad os søge på Opel. Jeg synes, jeg skal stoppe nu, fordi jeg vil være træt nu. Opel er... Opel og en tysk bil også. Og benzin. Forhandler. Og pris. Man kan få en, hvis man godt har en tysk bil, så kan man få en billig Opel. Opel Vectra eller en Opel Astra. Kan man få sådan en. Nå, der er sådan en Opel her fra... 2007 til 23.000. Så hvad bare at skulle købe en Opel stationcar. Så den er jo lige så fin, næsten som Mercedes. Det er bare så en Opel. Så det så, den ser jo fin nok ud. Så nok bare hvad jeg skulle, det er sådan en jeg skal have. Jeg skal have sådan en gammel Opel stationcar. De findes altså også i sådan en der. En 2,8 liters V6 turbo til 35.000. Hvis man gerne vil køre hurtigt, kan man også gøre det en Opel. Den der kører 245 km i timen. Så den koster så også de der 900 om måneden. Men det er så til en helt anden pris. Det er så til 35.000, ikke 350.000. Så det kunne man også gøre, hvis man gerne vil have noget, der kører hurtigt. Og til at betale, så kunne man jo købe sådan en her. En Opel med V6 motor, 2,8 liter.
og så koster det så bare 900 om måneden. Og så kan man så køre for de fleste, det er kun de der Mercedes og AMG, som kører hurtigere. De der E53 og E63 AMG, der kører hurtigere. Så kan man overhælde alle Mercedes'erne, de her. Alle de der Mercedes stationcar. Nej, det kunne være meget fint, ikke? Så det var så lige 20% udbetaling. Det var så 7.000 kroner udbetaling. Og så en lille lån